meter altid et højdepunkt, hvor vi har Justin Gatlin til start. Så har vi mindst 400 meter, som vi skal tage i gang med et øjeblik, hvor vi desværre mangler verdensrekord på long wait for Nykerk. Men det er så også et stærkt felt her, og der er flere, men det kan vi vende tilbage til. Det er altså mindst 400 meter til at åbne transmissionen her fra fuld gang med atletikken. Det er ja, mindst 400 meter er altså en interessant distance, fordi så talte man om, at 400 meter distancen var lidt i krise efter Michael Johnson var stoppet, og der var ikke rigtig nogen, der kunne løbe under 45 sekunder på den her distance. Nu har vi altså løb, har de to-tre første løbere over målstregen under 44 sekunder, som ellers lidt var drømmegrænsen tidligere, og der er ikke nogen løbere til start i dag, der har en personlig rekord, der er dårligere end 44-79. Så der er altså sket et eller andet på 400 meter distancen i de sidste år. Med Sean Merritt, så vi lige for lidt siden, vinder af disciplinen her i sidste sæson. Samlet set. Og vandt også her i Doha for et år tilbage. Det er måske værd at holde øje med Steven Gardner, der ligger lige inde for. Sean Merritt har i år sat personlig rekord med 44-26. Det er enslydende med års bedste i verden. Og når man har lidt Sean Merritt at løbe efter, så er det da i hvert fald ikke en kanin med mange. Og vi fik sendt mændene afsted på den her 400 meter. Rimelig jævn start. Vi kan se Gardner nærmer sig måske eller Sean Merritt en lille smule. Merritt er oppe på siden af Zibanda, der løber på bane 5. Gardner er altså gået forbi Sean Merritt her. Fører forholdsvis klart på det her tidspunkt. Se om han kan holde den hjem. Og i hvert fald et godt forspring nu her. Der skal noget af slutspurt til. Og ham kommer de nok ikke til at røre. Selvom Merritt han lige giver den en ekstra skalle til sidst. Ja, 44-57. Det er altså en rimelig respektabel sluttid på den her tid af sæsonen. Den bliver korrigeret til 44-60, men stadig en flot sluttid. Det går et rimelig veldisponeret løb her. Og det er klart, at de her løbere, de er ikke i topform på det her tidspunkt. Der er et verdensmesterskab, de skal top til senere på året. Og som min gode kollega Steffen Jørgensen tidligere har udtalt sig tidligt på sæsonen, så er det sådan, at man løber, i hvert fald for nogens vedkommende, som man har tænkt sig at gøre hele vejen igennem løbet. Og så jo længere man kommer hen på sæsonen, desto længere tid går der, før det begynder at gøre rigtig, rigtig, rigtig ondt. Så det bliver spændende at se, hvad de her løbere de kan løbe, når deres form er lidt tættere på topformen. Men et imponerende løb af Gardner, der vinder her i 44-60. Og ellers Sean Merritt skærer godt et halvt sekund. Han er faktisk 6/10 af sit års bedste. 44-78 på andenpladsen. Relativt komfortabel sejr